Goddag, Lasse. Goddag. Igen. Nå. Du står lige og kigger på de fine maskiner. Det gør jeg i hvert fald. Over det hele. Over det hele. Også derovre til hjørnen. Alle de maskiner, jeg skal lave for folk. Ja. Så der er rigeligt at se til. Og så kommer der så en skrummel her i grund af... Jeg skal lige have en cylinder på, fordi man lige knækker sådan en udstillingsbold. Men det er jo, hvad der sker for alle. Ja. Det er også kørt, og det er kørt. 16.419,4. Hvad er det, nogle kilometer, det er cylinder, så det var også på tide, at det blev skiftet. Ja, det var så sådan, det er mod, når der kom på den. Ja. Også den der karburator, og sådan en variator. Så man kan lige lægge let på hjulet, og så nyder man det. Så kører jeg bare. Ja, hisse. Så kan du ikke lige vise dem, hvad der er sket med triggeren derovre? Det kan jeg da i hvert fald. Jamen, der er blevet malet derfra. Det stykke der, hele vejen ned. Så er der blevet sat nye tændrørsæt på i rød. Det er gejl. Og nye pinboldmødtrigger. De andre, de var sgu lidt rusten, så der er kommet nye. Nyt tuner. Bremsemaster. Med nyt, hvad hedder det? Hvad fanden hedder gasgreb samtidig. Det kører bare lækkert. Så har vi fået sat en LED bare på hernede under forskærmen på den. Rigtig flot. Og... går vi lige over liften her. Så har vi fået lavet noget karburator. Hvad der er lavet der, Lasse? Den har været ind i sådan et specielt... Jeg kan faktisk ikke huske, hvad det hedder. Sådan en specielt bad, men der laver sådan nogle mikrobobler, som har renset den fuldstændig. Det er derfor, den ser sådan... Den bliver noget renere, end hvad den har været. Så... ja. Det blev rimelig lækkert. Så... den er ved at være klar til, at vi skal ud og rejse lidt rundt til sommer. Ja. Sammen med joggen og sådan noget. Vi skal bare lige have en ny tomgangsdyge, så kan den også stå i tomgang igen. Ja, så er der skiftet bagtandhjul fra 54 til 50. Det. Så du ikke skal køre så gear. Du vil ikke køre gear så langt ud for at du også skal køre med nogle lavere omdrejninger, når du kører 30-35-40 stykker. Ja. Det er ikke helt om. Nej. Så ved jeg faktisk ikke, er der blevet lavet mere? Ikke nu. Der bliver... der kommer en ny kædekæt på den. Ja, eller mangler jo kæde på den. Det kan man godt sige. Så det skal på den, og så skal vi have udluft- og kølesystem, der er sådan noget. Og membranen er blevet... der er kommet en uoriginal på, kan man jo godt sige. Med nogle... racerblade og sådan noget. Så, nogle flot gennemsigtige nogen. Ja. Nogle hurtige nogen. Plus 25 heste jo. Det kan sådan noget. Mindst. Ja, tændrøjsætten, den giver jo lige 5 mere. Så vi sagde man godt op over de 30, kan jeg godt helt sige. Ja, den er læber her. Den kan vist dog kun trække op. Det er det bedste for Kina. Altså, det er godt. Ja. Så, men altså, skal vi ikke lige smide en timelap op, indtil vi har svin derovre ude at køre? Det synes jeg. Så gør vi sgu lige det. Altså, jeg blev lige lidt sulten hernede i maven. Kunne jeg godt mærke. Så vi flyver lige til Penstrup. Efter noget pizza. I Slane. Det er en dejlig maskine. Så vi flyver afsted. I får lige en lille køretur sammen med os. Det er altid hyggeligt. Hvad er vi i gang i nu? Vi skal til at have ordnet cylinderen på min April Rally. Der var en eller anden, der havde sat den sådan lidt sjovt på. Kan man jo godt sige. Jeg aner ikke lige, hvordan den skrue der, den vil knæve sig igennem der. Og så prøver jeg at se, hvor sort den er over det hele. Så jeg tror lige, at vi skal... have ordnet det. Kigger lige lidt på, så vi finder ud af noget af, hvad der er sket der. Så vi vender lige tilbage, når vi er klar på det, ikke? Jo. Så har vi fået pillet cylinderen af. Der var sgu lige nogle pakningsflader, der ikke var helt rengjort endnu. Så det har vi lige fået gjort. Så står vi lige herovre
Eller Lasse han står herovre i gang med, lidt. Med at fylde en pasta. Så vi lige kan få sådan en gammel pakning til lige at blive lidt tæt igen. Det kunne være ret dejligt. Det er cool. Ja, ja. Så vi også kan komme ud og nå solidt 30 km i timen. Det skal man jo nå på et tidspunkt i sit liv. Yeah. Så den kan heller ikke køre med en 30. Vi laver lige en hurtig guide til, hvordan der man lige sætter sådan en cylinder på. Ja, så den lige en ledning her imens. Vi har sat stemmet på forhånd. Det er ikke så svært. Det kan alle finde ud af. Det er faktisk det sværeste. Ja, det kan man godt sige. Lad være med at knække ved den og stemme ringe. De kan ikke give sig så meget, som man tror. Så er vi tilbage igen. Vi har kvalitetens af alle gode øjer her. Det er faktisk en god blanding af alt øje, så jeg tror lige, vi tager en anden øje. Ja, ja, men i hvert fald så har vi fået renset pakningsfladeren. Og sat en, en ny pakning på. Vi glemte at filme i går dengang, hvor vi var henne. Det kan vi godt stå ved. Ja. Der var en presset mand, sagde han også selv, så vi fik en gratis cola med, så vi alle sammen blev glade. Ja. Men ja, det glemte vi lige at filme, og den timelapse der, den blev jo heller aldrig til noget. Altså. Nej. Det vi ringe lige nu. Men altså, vi har fundet fejlen, det er jo en god ting. Den er super falsk luft igennem der, og det giver det jo ikke i gang. Det ved vi alle sammen godt. Det er så har vi Danmarks bedste øje, den fra Butoline. TT Scooter, 2-tax. Rigtig godt til lidt større cylinder. Det her det er jo et standard cylinder. Ja, cirka. Sådan noget. Der hænder. Yeah. Lige hvad den er. Lige have noget øje ned imellem, hvad den nu det hedder. Stempelringene. Ja, husk at rene fingre, når jeg gør det her. Så der ikke kommer skidt ud over det hele. Mine de er også rene. På deltid. Men det er jo... Det er sådan, det skal være. Ja. Og kan vi lige pakke sådan lidt her. Af for helvede. Åh, prøv lige at se, hvad jeg fik her. Hvad er søvn? Sand. Sådan en standard cylinder, det er sgu da lækkert nok. Når du lader det alder her. Det eneste, der kan gå på med begrænsning, jo. Ellers skal man til at give det samme pris for et standard 50 kubik cylinder. Ja. Det kan vi et for du lader det alder. Så. Nu du jo bare finde en mens. Okay. Faktisk til, når du filmer. Ja, i gang. Men jeg kører hele tiden. Kører du hele tiden? Ja. Nå, for satan. Nå. Hvad sagde den? Nå. Så skal vi jo så bare lige have klemt hende her på. Så det er jo vigtigt, at stemmeringen de står ordentligt. Sætter vi den over her. Skal lige have presset de her to stemmeringen her sammen. Au, for helvede. Det er sådan noget her, der er svært at gøre. Og så nogle amatører som mig til at skrue i skjulet. Jeg satte mig ikke for noget. Så var han der. Nu er han der. Først hug. Det kan vi godt sige. Har vi en klud. Du kan da tage den, der ligger der. Sådan. Så skal vi så bare have... Kom ud. Det var en fin styks. Åh, oh, det er et flot cylinder. En flot standard cylinder. Så er det på. Har vi et top stykke lige her. Helt nyt. Ja. Nu er det i hvert fald. Det er sådan cirka kørt 0 km. Det er knap nok vel startet. Jo, i 2 sekunder. Og så heller ikke mere. Nej. Det er jo dyrebare 2 sekunder. Alt koster penge nu om dagen. Ja. Vi har fået tjekket alle simmeringen og alt sådan noget, hvor vi ikke har fået filmen. Så der var ingenting, så tænkte vi så. Så må vi lige kigge til cylinder, og så var pakkefladen nede i bunden. Den var ikke gjort ordentligt ren. Der var masser af stadigvæk pakning af det gamle. Ja. Så den var ikke slut ordentligt tæt. Og så sådan aluminiumspakning, der sidder på sådan den her stålpakning, og hvad er for det materiale, det nu er lavet i. Det er ikke så glad for noget, der ikke er i orden. Så skal det altså være helt lige. Ja. Så tager du lige 10'eren derovre. Det gør jeg i hvert fald. Så
så. Så skal vi jo bare have skruet dem her i kælderen. Skal jeg finde din moment nøgle? Den er bag ved dig derovre. Der er en bag ved dig. Hvad er søren? Den ligger der lige der. Pum, pum. Og bare rolig. Bare rolig. Vi har smurt det hele med søndervand og det her fedt, der kan holde til varme. Ja. Så det duer. Det gør jeg. Det duer bare. Nu skal vi bare lige skrue dem her ned til bunden med lufferen, så tager vi over med de store sager nu. Den skal spændes 1 kilo, så det er 9,1 eller andet bla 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 newtonmeter. Og der er så lige så rundt regnet, så jeg siger bare 10 newtonmeter. Så er vi klar. Så kører. Det er sådan, det skal være. Ja. Det gode det er ved at spænde i, hvad det hedder, i moment, det er jo, at du ikke formår at øle, ikke? Når der er skruet i. Ja. Så. Så det er jo bare lige at skrue dem i. Husk at spænde på kryds. Så det bliver spændt lige, så det bliver ordentligt fladt i pakken. Der er begyndt den at sige klik. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men jeg kan ikke spænde dem mere.